Og ved du hvad? Jeg har lige fundet ud af, at der er yderligere noget, som peger på min overbo og Ingolf, som har brækket ind i mit fucking hjem. Der var lige et bevismateriale, jeg lige er kommet i tanke om nu her, opdaget her til morgen. At de er dem, der har brækket ind i mit fucking hjem. Jeg gider ikke have den der tænder her, og jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal med lortet. Du skal være hurtig for, at du kan højst sende to sætninger, og de sletter og blokerer dig. Skriv adresse med det samme, hvis vi skal have jo bare én chance. Forklar, når vi ses. Håber, du forstår. Vi vil gerne have muligheden for at lære dig at kende. Bla, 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 bla. Kunne jeg også sætte min konto på pause? Farvel. Rådne lortetænder mig. Jeg råder alle derude til at gøre det samme. Det, som I kan se, så er det jeres rådne naboer, der sidder og mener, at de skal sidde med deres jødetro og sidde og blande sig i vores andres kærlighedsliv. Hvad fuck billeder de så snart ind, hva? Tror jeg skal have en eller anden junkie, der sidder to junkier til venstre for mig. Så har jeg en eller anden junkie, der sidder og ånger over mig. Til højre for mig, der har jeg en eller anden sutte alkoholiker, der arbejder med psykisk syge. Hvordan fuck kan hun overhovedet arbejde med psykisk syge, hvis hun er en skide alkoholiker, mand? Det giver bare ikke nogen mening, du. Ved siden af igen, så har jeg en eller anden, sikkert en eller anden jødespasser med hans brune lortekælling, som mener, at han skal være min far. Og skal sidde og beslutte, hvem fuck jeg skal være sammen med, og konstant sidde og lukke ned for mine ting, og overvåge mig hernede, og stalke mig, og fjerne min stol, og fjerne mit bord, og hælde vand på min pude, og pisse lort, og arrangere indbrud i mit fucking hjem. Jeg råder jer alle sammen til at slette det der lort der. Hører I, hvad jeg siger til jer? Sådan er det også på Apple. Kommer en eller anden latterlig støder gående ude på vejen, og så går han lige ind i jeres Tinder, og så går han lige ind og ser, nå, hvem skal personen have? Og så går han lige ind og vælger ud, hvem I skal have. Og så trykker han den der ud, og så sender han den der til jeres telefon.
Det er sikkert en eller anden af hans soldaterkammerater, så han lige mener, at I skal være sammen med. Gider I at finde jer i det? Hvad? Gider I at finde jer i det? Jeg fatter jer ikke, dog. I joiner bare fjenden sådan der med det samme, uden I ved en skid, mand.